Og så var der jo selvfølgelig forhandlinger om at få ligene udleveret igen. Det var første gang, jeg skulle ud og flyve. Det var første gang, jeg skulle have et pas. Og så dumper du ned i Afrika, og det første, der sker, når man kommer ud af flyet, det er varmen, den slår jo lige ind i hovedet på en. FN havde en kæmpe mission kørende i Kongo, og når man har mange soldater samlet, så skal man have et militærpoliti til at passe på dem, altså til at styre det. Vi skal opføre os ordentligt, når vi er ude jo. Og vi var 18 danske MP'er, som blev udnævnt til sergeanter, for det krævede det, inden vi kom derned. Vi havde hovedkvarter i Leopoldville, som det hed dengang. Og så blev der oprettet en MP-sektion i Kamina Base, en stor belgisk NATO-base, som var nede midt i Afrika. Og endelig blev der oprettet en MP-enhed i Elisabethville, altså den næst største by, nede i Katanga-provinsen. Og da vi var indtjekket, kan man sige, i Leopoldville, så var vi 8 mand, der blev sendt til Kamina Base, og jeg var en af dem. Vi dumpede jo ned i et urfolk, som levede stammevis, som slogs indbyrdes, og som slet ikke kunne lide belgierne, og slet ikke FN. Og der var specielt en klan dernede, der hed Baluba Cats. Dem kunne man kende på, de jo filede et V i fortænderne. De ville slås. Og hvis jeg skal fortælle en hændelse, som jeg ikke selv var med til, kun på afstand. Irland havde mange kamptropper dernede og skulle passe på basen. Og de lavede patruljevirksomhed. Og irerne var ude på patrulje i bussen. Pludselig faldt de i et baghold med Baluba Cats og blev angrebet fra alle sider, men med primitive våben. Og alle irske soldater blev dræbt. Og så var der jo selvfølgelig forhandlinger om at få ligene udleveret igen. Man kunne kun få 10 lig udleveret. Og ved meget grundige undersøgelser og forespørgseler, så fik de at vide, at den 11. han var spist. Ham havde de spist. Han var en fighter, en gudsbenådet fighter, der kæmpede til allersidste patron, inden de fik ham. Og når de spiser ham, så regner de med Baluba Cats, at så får man den spirit i kroppen, som han havde. Det var en barsk historie. Min uddannelse begyndte, da jeg kom ind i forsvaret. Jeg har kun de her 7 skoleår. Om sommeren gik vi kun i skole i Vostrup Skole tirsdag og fredag formiddag. Og så var jeg ude at tjene på landet som 8-årig, og så var det hjem og arbejde. Tøger, han lærte ikke alt, det han skulle. Og det var senere, altså først i forsvaret. Og så MP-skolen er nok det bedste, jeg har oplevet. Fordi der var mening med det hele. Det var ikke noget hysteri. Det var reelt uddannelse, både fysisk og mundtlig og skriftlig. Og jeg vil sige, den dag jeg forlod MP-skolen, jeg har aldrig været et bedre menneske. Jeg har været 17 på 17 forskellige missioner i hele verden. Jeg har gjort tjeneste for Udenrigsministeriet, for EU, for FN selvfølgelig, og så en FN-organisation, Human Rights, har jeg også arbejdet for. Men jeg sluttede mit arbejde, der var jeg police advisor nede ved Yasser Arafat i Gaza. Der har jeg været nede i 2 år, og jeg har været med til at opbygge Palestinian Police, dengang vi troede på, der skulle være en stat, der hed Palæstina. Og så rejste jeg hjem her i det begyndte år 2000, og så har jeg været en god pensionist siden.